Myrefri genopfyldelige lokkedåser er en nem og effektiv løsning til myrer og myrebo. Lokkedåserne er baseret på naturlige aktivstoffer, som er hurtigt nedbrudt. Brug myrefri lokkedåser mod myrer inden og ude. For optimal bekæmpelse af myrer, fjern krummer og madrester. Sæt lokkedåsen tæt på myreboet og myrernes gangarealer. Pak de genopfyldelige myrelokkedåser ud. Æsken består af 2 lokkedåser og en flaske med lokkemiddel. Fyld ca. 10 dråber lokkemiddel i hver af de 2 kamre. Hold børn og kæledyr væk fra lokkedåserne. Sæt eventuelt en stor sten oven på lokkedåsen. Sæt ikke lokkedåsen i direkte sol, da lokkemidlet vil tørre hurtigere ud. Når lokkemidlet er væk, fyldes lokkedåsen igen. Gem dåsen, så du kan bruge den igen. Du kan altid købe mere lokkemiddel. Tom emballage og rester kan bortskaffes med dagrenovationen.